Vi har lavet et forsøg om undersøgelse af lyskilder, og vi er gruppen Helene, Chiara og Johanne. Først vil vi fortælle lidt, hvad lyset betyder for mennesker. Og ja, lyset det betyder rigtig meget for mennesker. Uden solens lys her på jorden, så ville mennesker ikke kunne leve. Men det betyder også en hel del i forhold til vores hverdag. Vores telefoner de udsender en masse blåt lys, og det kan få hjernen til at tro, at den skal være vågen. Derfor er det bedst at bruge sin telefon om morgenen i forhold til om aftenen. Men mange unge de ligger også med deres telefon om aftenen, og det kan komme til at forskrue deres søvnrytme fuldstændig. Derfor er det rigtig godt med rødt lys om aftenen, da det er mere roligt, og det ikke forstyrrer øjnene og hjernen på samme måde. En anden måde, som lys og farverne påvirker os, er i vores omgivelser. Hvis man for eksempel maler et klasseværelse gult eller orange, så vil det berolige eleverne og stimulere deres tankegang. Men hvis det males blåt eller violet, vil børnene blive urolige. Farverne påvirker os også i forhold til temperaturer. Der er lavet en undersøgelse med folk, som er blevet sat i 2 forskellige rum. Det ene rum det var helt blåt, og det andet var malet rødt. Og de, som så sad i det blå værelse, de følte kulde ved 11 grader, mens dem, som var i det røde værelse, følte kulde ved 15 grader. Inden vi lige fortæller om forsøget, vil vi lige forklare nogle begreber. Her ser vi Bohrs atommodel. Elektronerne er i atomets skaller. De kan hoppe fra skal til skal ved absorption eller emission. Emission, som det ses her, det er, når et elektron rykker mod en skal tættere på kernen, og så derefter så udsender den et foton energi. Absorption, det er heroppe, når et elektron rykker mod en skal længere væk fra kernen, og den modtager energi i form af et foton. Et foton er en energikvant. Her kan man udregne energien af et foton, og det gør man ved at sige H, som er Planck-konstanten, som er 6,63 gange 10 minus 34 meter per sekund, gange med frekvensen. Det her det er det samme som at sige En, altså minus EM, som er en skal minus en skal. Her ses hydrogenatomets energiniveauer, og disse energier er nogle, vi kan beregne af formlen E til en bestemt bane er lige med minus H gange C gange R gange 1 over N i anden. I denne formel er H Planck-konstanten, C er lysets hastighed, og R er en konstant, som vi kalder Rydberg-konstanten. Den har størrelsen R er lige med 1,097 gange 10 syvende meter i minus første. En bølgelængde er længden fra bølgetop til den anden bølgetop, og bølgelængden den kan også betegnes som lambda, hvilket er Her ses det elektromagnetiske spektrum, hvor den stigende bølgelængde går mod venstre, og den stigende frekvens går mod højre. Det her det er det synlige lys, det vil sige det lys vi kan se, og det ligger mellem 400 til 700 nanometer. Lavere bølgelængder er som UV-stråling og røntgenstråling og gammastråling, og længere bølgelængder er som sådan noget infrarød stråling og mikrobølger og radiobølger. Og nu til forsøget. Vores formål ved forsøget det var at undersøge spektret for forskellige lyskilder. Vores hypotese er, at vi kan identificere et grundstof ud fra dens spektrum. Fremgangsmåde. Sæt Loggergrow i gang på din computer og put lysmåler med glasfiberkablet ind i computeren. Kalibrer Loggergrow, så den er klar til at måle. Tryk på den grønne pil og begynd målingerne. Hold de forskellige lyskilder ind mod glasfiberkablet. Nu burde der komme en graf op af spektret på din computer. Dette gør man ved alle lyskilderne. Det der er vores resultater. Det første det er fra en hydrogenlampe, og på vores spektre, så kan I se på x-aksen er lysets bølgelængde i nanometer, og på y-aksen er intensiteten. Det første det er fra en hydrogenlampe, og de maksimale intensiteter er 1 og 0,87. Bølgelængden på den længst hen mod y. På den første er 658 nanometer, og på den anden er den 487 nanometer. Det her det hører ind under Balmer-serien, og det er synligt lys,
kan vi se, fordi det er mellem 4 og 700 nanometer. Og det er et grundstof. Grundstoffer har altid linjespektre, fordi de udsender Kun nogle af bølgelængderne er repræsenteret. på grund af atomar emission og absorption. Her ses et spekter over en argonlampe, og maksimalintensiteten er her, som er på 0,803, hvor den har 750 nanometer i bølgelængde. Og intensitet 2, det er 0,539, og den har en bølgelængde på 811. Og så har vi en max-intensiteten nummer 3 her. Den er på 0,529 og har en bølgelængde på 763 nanometer. Det er et linjespektrum, det er et grundstof, som vi forklarede før. Det her det ligger både inden for Balmer-serien og Passion-serien. Da det er lidt uden for det synlige lys, ligger det også inden for Passion-serien. Og herude har vi infrarød stråling, og herinde er det synlige lys. Den næste vi har, det er iPhone-lys. Og den første maksintensitet er 0,872, og den har en bølgelængde på 540 nanometer. Derefter har vi en intensitet på 0,823, og den har en bølgelængde på 448 nanometer. Og så har vi en maksintensitet på 0,747, som har en bølgelængde på 606 nanometer. Og det er dioder, som ofte udsender blåt lys. Det er et kontinuert spektrum, og det holder sig inden for Balmer-serien, da det er synligt lys. Det er fra en natriumlampe, vi har nogle forskellige intensiteter. Den første er 1, den næste er også 1, og den tredje er 0,808. Den første har en bølgelængde på 590 nanometer, den anden har en bølgelængde på 819 nanometer, og den tredje har en bølgelængde på 764 nanometer. Det er linjespektrum, og det er det er både synligt lys og infrarød stråling herover, og det hører inden for Balmer og Passion-serien. Her har vi fra en lommelygte LED, hvor vi har maksimalintensiteten her på 0,395, som har en bølgelængde på 440 nanometer. Og her nummer 2 intensitet, det er 0,334, som har bølgelængden 537 nanometer. Det er et kontinuert spektrum, og det er også et diodelys, som udsender det her blå lys. Det er synligt lys, så det ligger inden for Balmer-serien. Den næste vi har er for en glødepære, og der er maksintensiteten på 0,851, som har en bølgelængde på 626 nanometer. Det er et kontinuert spektrum, og den har også noget infrarød stråling. Men det, som er tydeligt ved den her, det er, at det er varmestråling, og det kan man se ved, at alle bølgelængderne er repræsenteret. Og ja, den er Passion og Balmer-serien, fordi det både er synligt lys og infrarød stråling. Her har vi mange forskellige bølgelængder på en meget høj intensitet, og det er et linjespektrum, fordi der er kviksølv i de her sparepærer. Og det er både synligt lys og infrarødt lys, så derfor så hører det under Balmer og Passion-serien. Her har vi spektret for stearinlys, hvor den har maksimalintensiteten her på 0,831, og det er så på 620 nanometer. Det er et kontinuert spektrum, og det er igen varmestråling, som repræsenterer alle bølgelængderne i spektret. Det har også noget infrarød stråling, så den er altså både inden for Balmer og Passion-serien. Det sidste, nej, jeg ved ikke om det er det sidste. Vi har så en kviksølvlampe, og igen er der rigtig mange forskellige bølgelængder og intensiteter repræsenteret. For eksempel har vi en, som er på 0,9 i intensiteten, og den har en bølgelængde på 435 nanometer. Det er et linjespektrum, fordi at det er et grundstof, og den er inden for det synlige lys og infrarød stråling, og derfor er den altså Balmer og Passion-serien.
Ja, nu skal vi så identificere det her spektrum, og på højre side, der har vi emissionsspektrum, og det vi egentlig gør, det er at sammenligne vores linjespektrum med emissionsspektrummet. Så først og fremmest vil vi kigge på, hvor stregerne er, som vi kan se på i forhold til linjespektret. Og vi kan så se, at den passer rigtig godt sammen med Hg, som har en hvad står der? Bølgelængde ved det gule. Og så har den også herude ved det lilla og ved det grønne. Og også ved det røde. Jo. Og det passer rigtig godt med faktisk vores målinger. Så man kan faktisk identificere et spektrum ud fra emissionsspektret. Her har vi så vores fejlkilder. Det kunne enten være, at lyset fra den anden gruppes målinger kan være påvirket vores målinger, eller at afstand fra lyskilden til målingerne. For eksempel havde vi nogle gange nogle rigtig høje intensiteter, og det var måske forskelligt fra måling til måling, og det kan også have påvirket vores resultater. Og konklusionen er jo, at vi kan verificere vores hypotese om, at man kan identificere et grundstof ud fra det spektrum. Farvel, Eva, og tak. God påske. Og god påske, ja. Ja, hej. Tak fordi du så med. Farvel.